Kom så, min ven. Der er en hel verden af drager derude et sted. Utroligt. Hvad siger du? Hvad skal vi kalde den? Kløende armhule, okay. Du tror sikkert, du ved en hel masse om drager. Har jeg mødt dig før? Nej, men en mor glemmer aldrig. Hver drage har sin hemmelighed. Jeg vil vise dig dem alle sammen. Vidste du havde dem? Er det der din mor? Ja, nu ved du, hvor jeg har min dumdristighed fra. Han kan lide dig. Wow. Der er noget på vej. Noget, du aldrig har været op imod før. Hvad er der dernede? Jeg alene kontrollerer dragerne nu. Drago Blodfest er en galning. Der bliver en blodig fest i mit fjes, hvis han prøver at stjæle min drag. Far, der er noget, jeg må fortælle dig. Nej. Jeg ved, hvad du vil sige. Du er lige så smuk som den dag, jeg mistede dig. Vi står sammen nu. Nå, hvad vil du så gøre? Drago kommer efter vores drager. Vi må stoppe ham. Sammen. Bare rolig, min ven. Jeg skal nok passe rigtig godt på dig. Du har en høvdings hjerte. Det er min søn! Og en drages sjæl. Du ved godt, det ikke går i en vask. Hug dem ned! Dragrytter i farvandet! Pas på! Vi kan ikke flyve de her tingster! De unger, de lytter ikke til nogen. Fang dem, skat! Så er det nu, min ven. Kom så! Afled alfaen. Ha' en god flyvetur. Ja, sådan!